Ja, det er jo dejligt at være her og få lov til at dele Guds ord her i formiddag. Og nu startede Annie jo, eller introducerede Annie jo mig på den måde, at hun sagde, at hun vidste ikke helt, hvilken kasket jeg havde på i dag. Og jeg tænkte, at det var mest praktisk ikke at tage kasket på, så var vi ud over den. Jeg hørte lige i radioen, inden jeg gik ind her ude i bilen, der blev det sagt i radioen. I missionsforbundet går præsterne i almindeligt tøj, så derfor tog jeg ikke kasket på. Men der er selvfølgelig nogen, der synes, det er almindeligt. Nå, det er jo fordi, der er rejt gudstjeneste fra Osted. Men jeg vil jo så alligevel, lige inden jeg deler Guds ord, vil jeg nok alligevel lige tage missionsforstanderkasketten på og lige lave et par reklameindslag. Det ene, det er jo magasinet, som ligger herude, og jeg ved ikke, om alle er opmærksomme på, at der sådan, ja, det er faktisk hver anden måned, den kommer 6 gange om året, så kommer der et blad, der hedder Magasinet, som er missionsforbunds blad, og som også altid ligger ude i caféen. Der ligger også nogle eksemplarer af det her. Og det er ganske gratis for dig at tage det med hjem. Så hvis ikke du allerede har fået det, så må du tage det med dig hjem i dag. Det blad, der ligger herude lige nu, det rummer reportager fra sommerstævnet, og der er blandt andet en række vidnesbyrd deri. Og så er der også den prædiken, som jeg holdt på sommerstævnet, som du kan gå hjem og læse. Og i tilknytning til den prædiken, så er der faktisk oplag til en aften i cellegrupperne, eller i fællesskabsgrupperne, med 6 spørgsmål. Så det er egentlig lagt op til, at man læser den her prædiken, og så arbejder man ud fra de her 6 spørgsmål, og det handler om den lokale menighed, og om nogle udfordringer til menigheden. Så det vil jeg opfordre jer alle sammen til i jeres grupper, til at tage det her blad og bruge en aften på at arbejde ud fra det. Det andet, jeg også lige vil slå et slag for, det er bogen her, Livet over læren, som er udkommet i sommer, i forbindelse med Missionsforbundets 125 års jubilæum. Jeg ved ikke, om det er lidt overflødigt at lave reklame for den her i sådan en stor menighed som vores, så kunne jeg da forestille mig, at der måske allerede er solgt 40-50 stykker her i menigheden. Det ved jeg ikke. Men skulle der være nogen, der ikke har fået den her, eller købt den rettere sagt, til 199 kroner, så kan du købe den ud i bogsalget. Hvis ikke de har den, så kan den i hvert fald bestilles hjem. Der er en række forskellige, der har skrevet forskellige kapitler her i. Peter Mørk har skrevet sammen med Søren Mortensen kapitlet om menighederne i det danske missionsforbund. Og jeg kan ikke lige se, om Peter han er her, men det er også lige meget i forhold til det, jeg siger her. Men man kan godt læse, at Peter han har skrevet det. Sådan mellem linjerne, så kan man godt læse, at han er med i den her menighed, når han skal beskrive, hvordan menigheden i missionsbunden ser ud. Så det er spændende også for dig at læse. Det er også en del billeder, som du vil kunne genkende, fordi Poul Erik Jensen har leveret en del billedmateriale. Og jeg har skrevet et par kapitlerne deri. Det ene om missionsbunden som en favnende frikirke, og det andet om missionsbundens fremtid. Så hvis du tænker lidt på, hvordan fremtiden ser ud, så må du få fat i den bog der. Nu skal vi dele Guds ord sammen. Og det skal vi gøre ved at læse. Nej, jeg skal lige sige noget mere. Vi skal læse det der op. Du kan bare sidde og læse det nu. Det er ikke så langt. Jeg skal også lige bringe en hilsen fra Rumænien, fordi jeg har jo for nylig været i Rumænien, var der for 14 dage siden. Og jeg skal selvfølgelig især til menigheden her bringe en hilsen fra Dorte og Cornel, vores missionærer derude. Og de har det godt. De trives. Og de står i en spændende tjeneste i UNEST, i et menighedsplantende arbejde, hvor en ny menighed lige så stille og roligt vokser frem omkring dem der. Og det er rigtig dejligt at se. Og jeg var derude sammen med nogle nordmænd, og vi havde en lederkonference, fordi når en ny menighed vokser frem, så er der brug for, at der også kaldes nogle ledere frem. Det er der rigtig meget brug for, også der i UNEST. Og der er noget, der er undervejs en ny menighed der. Rigtig spændende. Vi var også i Albele, som flere af jer har været med i, i menigheden derude. Og så var vi for 14 dage siden søndag aften i en by, der hedder Tofla. Det er ikke et sted, hvor der Cornelle arbejder i. Det er ikke en del af deres arbejde, men det er jo en menighed, de selvfølgelig kender til, og som ligger et par timers kørsel derfra, hvor de bor. Og det er, vil jeg tro, måske Europas hurtigst voksende menighed. Der er bare ikke rigtig nogen, der har hørt om den i Vesteuropa, fordi den ligger i en landsby langt, langt ude østpå. Det er en sigøjnermenighed, eller en sigøjnerlandsby, og jeg tænkte på det, da vi så børnenes optrin her, at præsten, da jeg hilste på ham i den her kirke, så sagde han, velkommen til Samaria. Han sagde ikke velkommen til Tofla. Han sagde velkommen til Samaria. Og det er vel et udtryk for, at de føler sig som samaritanerne, som dem, de andre går udenom.
som dem, der bliver set ned på, som et ringeagtet folk. Fordi det er faktisk sådan, sigøjnerne, de har det. Også i Rumænien og i alle de andre lande her i Europa. Men der har Gud gjort noget mægtigt. Og det handler vel om, at åndens vind blæser, hvorhen den vil. Og det, som er ringeagtet i menneskers øjne, det er mange gange det, Gud rejser op. Jeg ved ikke helt, hvornår det begyndte, måske for en 10 år siden eller sådan noget. Men det begyndte i hvert fald med, at en af byens kriminelle, han blev kristen. Og han begyndte at dele sit vidnesbyrd med andre i landsbyen. Og det gjorde, at hans forældre og hans bedsteforældre, de tog afstand fra ham. Og når han gik igennem landsbyen, så blev der kastet sten efter ham. Men han havde mødt Jesus. Og det kunne han ikke lade være med at fortælle om, så det var ikke så længe, inden der også var nogle andre, der blev kristne. Og i den her landsby, der bor der 7.000 mennesker. Og i dag, så er der 4.200 voksne, døbte medlemmer af den her menighed. Det er, vi har snakket meget om transformation, forvandling af en by, her i vores fællesskab. Det er virkelig en bys forvandling. Og den søndag aften, hvor vi var der, så var der tre præster, som blev indsat til at være menighedspræster. Den ene af dem, det var ham, det hele begyndte med. De to af dem havde været kendt som nogle af byens meget kriminelle, der havde drevet bordeller og så videre. Nu bliver de indsat som præster i den her menighed. De har læst teologi, de har forberedt sig, og de har båret den her vækkelse frem. Og så har de selvfølgelig også et børnearbejde, og der blev fortalt, at de i børnearbejdet, eller i børneklubben, som det hedder, der var der, og spænd nu lige sikkerhedsselen. Det er bare én menighed, vi snakker om. Det er ikke et kirkesamfund. Det er bare én menighed i en lille landsby i Rumænien. I børneklubben var der 2.800 børn. Og så er dem, der er hurtigt til at regne der, hvis man lægger de tal sammen, så giver det lige præcis 7.000, og det ved jeg så ikke lige, hvordan det hænger sammen. Om det er hele byen, der sådan er med i det her, eller hvad. Men i hvert fald var det sådan, de tal, de oplyste. Og det er måske heller ikke tallene, der kommer an på, men der er virkelig noget, der sker her, hvor Guds ånd bevæger sig. Og ud fra den menighed, så har de plantet en hel række andre sigøjnermenigheder andre steder i Rumænien. Nå, men det var ikke det, jeg skulle tale om her. Det var bare sådan for at bringe en lille hilsen fra Rumænien. Vi skal læse det her ord. Så må vi godt få PowerPoint med igen. Jeg skal lige have tændt den her. Og temaet, overskriften, som jeg har sat på det her, det er kendetegn på den kirke, Jesus bygger. Og jeg bliver selvfølgelig nødt til med det samme at sige, at du skal lægge rigtig godt mærke til, at der ikke står kendetegn endnu. Fordi vi kan jo ikke i en prædiken nå at få alle kendetegn med. Men i hvert fald nogle kendetegn på den kirke, Jesus bygger. Og udgangspunktet, det er det her ord i Matthæus evangelie kapitel 16 og vers 18, hvor Jesus siger, på den klippe vil jeg bygge min kirke. Og tag det nu bare helt roligt. Der er sikkert nogen, der allerede tænker, men den prædiken, den har vi da hørt. For det ord, det har han jo sagt noget om før. Ja, ja, ja. Selvfølgelig har han sagt noget om det ord før, men det er altså en ny prædiken ud fra det samme bibelord. Så det er ikke det, du har hørt før. Jeg havde det faktisk sådan, vil jeg også lige fortælle, at jeg kom hjem fra Rumænien mandag aften i morgen for 14 dage siden. Og havde i løbet af ugen flere rejser ud af byen i bil til forskellige steder. Og så skulle jeg fredag morgen med det tidligste morgenfly til København for at komme til et møde derovre. Og jeg tror nok, det var 6.25, det flyver, og så skal man tjekke ind en halv time før. Så jeg var rigtig træt. Og sad der i flyet og egentlig bare sad og slappede af. Og mens jeg sad der, så kom det her ord til mig. Det skal du tale om den søndag, du skal tale i Betania. Og så kom der 6 andre ord. Altså det kom det her bibelord, og så kom der 6 nøgleord, som jeg skal dele med jer i dag. Og jeg der er vant til at høre mine prædikner, I ved jo også, at der plejer at være 3 punkter i dem. Nu prædiker jeg jo ikke så tit, så jeg kan glæde mig med, at i dag så er der 6 punkter. Der er ikke rigtig nogen, der sådan siger begejstret ud over det. Og det kan jo være, at du tænker, hvad så med tiden? Det skal du slet ikke bekymre dig om, den skal jeg nok styre. I flyet til Amsterdam på vej til Bukarest, så fik vi sådan en lille serviet. Og derpå der stod der, time flies, but you are the pilot. Tiden flyver, men du er piloten. Og nu skal jeg nok styre tiden og være piloten. Og så flyver du bare med. Ja. Jesus siger, på den klippe vil jeg bygge min kirke. Så det handler om at bygge kirke. Når nu at man vil bygge et hus, det kan være et privat hus, en villa, så kan det være, at der er nogen, der begynder at bygge.
Det kan være, det er en familie, der bygger. Og så er der en, der lige får den idé, at der skal faktisk lige bygges en kvist på. Så efter nogen andre har lagt taget på, så laver man lige et hul i taget, og så bygger man lige en kvist på. Og der er også nogen, der synes, at der kunne godt bygge sådan en, hvad hedder sådan noget, sådan en et annex, eller hvad hedder sådan noget, sådan en vinkel ud, som sådan en indgang. Og der er så en, der lige bygger det på. Og en får nogle idéer til, hvor der skal være nogle vinduer, og en anden til, hvor der skal være nogle døre. Og så til sidst, så har man helt tilfældigvis et flot og fantastisk hus. Er det sådan, det foregår? Nej, det er det jo ikke. Det foregår jo på en helt anden måde. Det begynder jo med, at der er en arkitekt, og han laver en tegning, og den er meget præcis. Og når tegningen er færdig, så kan man begynde at bygge. Og så bygger man meget nøje ud fra det, som tegningen viser. Vi taler i vores tid meget om det med at bygge kirke. Og der er også givet os en tegning, som vi må bygge ud fra. Og tegningen, det er selvfølgelig Bibelen, Guds ord. Baggrunden for det her er jo Jesus' samtale med hans disciple, og de snakker om, hvem han egentlig er. Hvem siger folk, at jeg er, og hvem mener I selv, at jeg er? Og så giver Peter jo det her svar, at du er Kristus, den levende Guds søn. Der er altså et stort spørgsmål her, og det er, hvem er Jesus? Og når Peter har svaret på, hvem Jesus er, så siger Jesus til ham, sådan lidt frit oversat, det har du helt ret i, Peter. Det her, du har svaret rigtigt. Og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Og så kan vi så snart tale om, hvad det er for en klippe og så videre med troen og bekendelsen. Men det er en lidt anden prædiken. Det kan være, det er den, der er blevet holdt engang. Men Jesus siger, på den klippe vil jeg bygge min kirke. Og det rejser så et nyt spørgsmål. Nemlig, når det er Jesus, der vil bygge kirken, hvad vil han så? Hvad vil han, der skal præge den her kirke? Og jeg vil nu komme med den påstand, at kirken eksisterer for at besvare de to spørgsmål. Hvem er Jesus? Det spørgsmål, det er kirkens opgave at præsentere verden for, hvem Jesus er. Og det andet spørgsmål, det er, hvad vil Jesus? Det er kirkens opgave at være kirke på en måde, at det ærer Jesus og giver udtryk for det, som han har tænkt. Vi har en lovsang, hvor I vil synger, hjælp os at være den kirke, som du i dit hjerte har tænkt. Den skal vi synge her efter prædikenen. Og det er egentlig meget det handler om, at vi må arbejde på at være den kirke, som Jesus har tænkt, at vi skal være. Og det bliver jo så spørgsmålet, hvad har Jesus tænkt? Hvordan er den kirke, som ærer ham? Hvordan er den kirke, han bygger? Hvad er det, der kendetegner den menighed, som afspejler Kristus og som ærer ham gennem sit menighedsliv? Svaret finder vi selvfølgelig i arkitekttegningen i Bibelen. Og nu skal I få det første af de her seks ord. Kendetegn på den kirke, Jesus bygger, det er for det første hellighed. Hellighed er jo et ord, der sådan rent sprogligt set er sammensat af to andre ord. Helt lig. En hellig kirke vil sige en kirke, som ikke er skabt i menneskers billede, men som er formet i Guds billede, så den bliver helt lig Kristus. Det vil sige, så den ligner Kristus. Nu er det jo selvfølgelig sådan, at kirken vil altid være en blanding af det menneskelige og af det guddommelige. Kirken er endnu på jorden, og den vil altid blive præget af os, som er i den lokale kirke. Og derfor bliver kirken egentlig dybest set aldrig hellig i betydningen helt lig Kristus. Men pointen er jo, at vi må være med til at præge kirken, det vil sige alle troende, alle vi troende, vi må være med til at præge kirken, at arbejde på at få kirken til at ligne Kristus mere, end den skal ligne os selv. Og det vil så sige, at så handler det ikke så meget om, hvad jeg lige synes, kirken skal være, eller hvad du synes, kirken skal være, men så handler det rigtig meget om, hvad Jesus tænker, hvad den bibelske arkitekttegning viser os for kirken. Hvis vi ikke følger den,
så skaber vi dybest set kirken i vores eget billede med alle de mangler, som det i så fald vil føre med sig. Men arbejder vi derimod ud fra den tegning, som Gud har givet os i ordet, ja, så arbejder vi sammen med den bygherre, som har sagt, at han vil bygge sin kirke, og dermed så kommer vi til at afspejle det, som er hans planer. Og blive en hellig kirke. Paulus siger i Romerbrevet 1:7, til alle Guds elskede i Rom, som er kaldet til at være hellige. Det er indledningen til Romerbrevet. Og når du læser Paulus' breve, så vil du opdage, at i mange af hans breve, så har han en lignende indledning, hvor han siger om dem, han skriver til, at de er kaldet til at være hellige. Så når vi tænker på, hvordan kirken den skal være, så må vi først og fremmest tænke på, hvordan vi, som udgør kirken, bedst muligt afspejler Kristus, hvordan vi bliver mere helt lig ham. Og så er spørgsmålet, hvad fører det til? Det fører til kærlighed, som er det andet kendetegn på den kirke, Jesus bygger. En menighed, der er præget af hellighed, vil vise det i praksis gennem kærlighed. Hellighed vil afspejle sig i relationerne til hinanden i menigheden. En menighed, der lader sig fylde af Kristus, vil blive fyldt af hellighed og dermed fyldt af kærlighed. Jo mere vi præges af Kristus, jo mere vil vi dybest set elske hinanden. Relationen mellem dig og Gud, den vil smitte af på relationen mellem dig og dine medmennesker, og ikke mindst dem, du danner menighed sammen med. I 1. Johannes brev kapitel 4 og det 20. vers på hverdagsdansk står der sådan her: Hvis nogen siger, at de elsker Gud, samtidig som de hader andre kristne, så lyver de. Hvis du ikke kan elske en anden kristen, som du har set i levende live, hvordan kan du så elske Gud, som du aldrig har set? Eller sagt med lidt andre ord: Elsker du Gud, så elsker du også Guds folk. Elsker du Gud, så elsker du også hans menighed. Og dermed bliver den kirke, som Jesus bygger, en menighed, der bliver fyldt af kærlighed. Er der mangel på kærlighed i menigheden, så er det jo et eller andet sted et symptom på, at der mangler noget i Kristus-relationen. Og når disse mangelsygdomme, de indfinder sig i menigheden, så begynder vi at bygge kirken i vores eget billede, og efter den tegning, vi har i vores egne hoveder, og der fatter vi simpelthen ikke, at de andre ikke kan forstå, at vi er dem, der har forstået det hele, og de ingenting har forstået, og der møder vi hinanden med den tanke, at det gælder om at få ret. Ikke sandt? Og når det sker, så æbber kærligheden ud. Så æbber kærligheden ud. Vi bliver mere helt lig Kristus. Og vi bygger mere og mere en kirke, der er skabt i vores eget billede, frem for en kirke, som Gud har tænkt i sit hjerte, hvis ikke vi har kærligheden med. Så bliver vi ikke mere helt lig Kristus. Men så bygger vi mere og mere en kirke skabt i vores billede. Det må ikke ske blandt os. Det må ikke ske. Vi må være en kirke, der er fyldt af kærlighed. Så lad os være opmærksomme på, at det her ikke udvikler sig sådan, at vi har nok i det, som vi selv vil, men at vi i stedet for sammen vil det, som Kristus vil. Den kirke, Jesus bygger, er en kirke, der er fyldt af kærlighed. Hvilket vil sige, at det er en kirke, hvor i man opmuntrer hinanden. Det er en kirke, hvor i man taler positivt om hinanden og positivt til hinanden. Og hvad fører det så til? For det tredje kendetegn, det fører til enhed. Den kirke, Jesus bygger, er jo ikke en splittet kirke, men en kirke, der er præget af enhed. Lige før Jesus han bliver taget til fange og bliver ført til korset, så er han i bøn i Getsemane have. Lige før, og han ved godt, hvad han står overfor. Han ved godt, at foran så venter der en dødskamp. Hvad er det, der fylder hans tanker på det her tidspunkt? Hvad er det, han er optaget af i den her bøn?
Jo, det som virkelig fylder noget i hans tanker og i hans bøn, som vi har i Johannes evangelie kapitel 17. Det der virkelig fylder noget, det er den kirke, den menighed, som han er kommet for at bygge. Han ved, at han med sin død og med sin opstandelse skal lægge fundamentet for kirken. Men han ved også, at der skal være mange medbyggere af alle mulige slags mennesker fra alle mulige steder, som skal være med til at bygge kirken sammen med ham. Han ved, at selvom den kristne kirke er Guds værk, så vil den også på en eller anden måde blive præget af mennesker. Derfor så er han i sin bøn i Johannes 17 optaget af at bede for alle dem, alle os, som gennem tiden skal være medbyggere på hans kirke. Han ved godt, at vi alle sammen på en eller anden måde, hver især, ønsker at øve indflydelse. Og han ved, at der let kan opstå spændinger, så kærligheden risikerer, og helligheden med, risikerer at ebbe ud. Hvad er det, han i den situation er optaget af at bede om? Det er kirkens enhed. Jamen er det ikke fantastisk, at lige før Jesus går ind i den værst tænkelige kamp, dødskampen, så er han allermest optaget af den menighed, som skal komme, og denne menigheds enhed, eller sagt med andre ord, kirkens sammenhold. Så derfor lyder hans bøn i Johannes 17 og vers 11 sådan her. Hellige Fader, hold dem fast ved dit navn, det du har givet mig, for at de kan være et, lige som vi. Hellige Fader, hold dem fast ved dit navn, det du har givet mig, for at de kan være et, lige som vi. Her er der faktisk en nøgle til at forstå DNA'et i den kirke, som Jesus bygger. Og det er, at det er en kirke, som bærer Guds og Kristi navn. Hold dem fast ved dit navn, det du har givet mig, for at de kan være et, ligesom vi. Det er en kirke, der bærer Guds og Kristi navn. Det vil sige, at det er ikke Peters kirke, det er ikke Pias kirke, det er ikke Johns kirke, men det er Jesu Kristi kirke. Det er en kirke, som ikke skal afspejle mig og mine holdninger, eller dig og dine holdninger, men det er en kirke, som skal afspejle Kristus og hans holdninger. Når det er sagt, så vil kirken jo ikke kunne undgå at være præget af dig og mig. Den vil hele tiden være en blanding af det menneskelige og det guddommelige. Sådan vil det være. Men det er vores opgave i fællesskab at få kirken til at ligne Kristus så meget som muligt. Det er vores opgave i fællesskab at finde hans vej og forstå hans vilje. Det er vores opgave at fremme alt det, som gør, at kirken tydeligt kommer til at bære hans aftryk og hans navn. Når det bliver vores fælles fokus, så vokser helligheden, og så vokser kærligheden i menigheden. Og når helligheden og kærligheden vokser i menigheden, så vokser enheden i menigheden. Og når enheden i menigheden vokser, så opfyldes Jesu bøn fra Johannes 17 om, at hans kirke den må være et. Hvordan kommer enheden til udtryk i praksis? Hvad er det, det betyder, det her med enhed? Vi kan jo selvfølgelig tale om sådan, vi kan beholde det hele op på sådan et meget sådan åndeligt niveau og sige, at vi er jo et, fordi vi alle sammen hører Kristus til. Det er helt rigtigt. Men jeg tror faktisk, at Jesus også tænkte, at enheden ville få et praktisk, konkret udtryk. Lad mig nævne nogle eksempler. Enheden betyder, at vi trækker på samme hammel. Enheden betyder, at der er ingen magtkampe i menigheden, for der er ingen, der vil være optaget af at få magten, men alle vil være optaget af at tjene Gud og hinanden. Enheden betyder, at der er ingen fløjdannelser, for når kirken ikke er vores, men Jesus og har hans aftryk, så vandrer vi sammen af den vej, som han har vist os. Der vil vi samme vej. Der vil vi sammen gå på Jesus vejen. Enheden betyder, at der er ingen sladder i menigheden. For når enheden er stærk, så er man optaget af at opbygge og opmuntre hinanden. Sladder bryder en menighed ned. Opmuntring bygger en menighed op.
Sladder nævnes faktisk i Bibelen sammen med en række andre ting, som bryder menigheden ned i 2. Korintherbrev kapitel 12 og vers 20, hvor Paulus siger, jeg er nemlig bange for, at jeg ikke skal finde jer sådan, som jeg ønsker, når jeg kommer, og I heller ikke mig, sådan som I ønsker. Jeg frygter, at der vil være strid, misundelse, vrede, egoisme, bagtalelse, sladder, indbilskhed og forvirring. Hvorfor bad Jesus om enhed? Fordi han vidste, at den kirke, han skulle bygge, skulle bygges af mennesker med al den menneskelige natur, og derfor med en stor risiko for, at de her ting ville infiltrere kirken. Hvorfor frygtede Paulus de her ting i Korinth? Fordi han vidste, at sådanne ting ville nedbryde menighedens enhed, afkøle menighedens kærlighed og udviske menighedens hellighed. Vil vi være medbyggere på Jesu Kristi kirke, og det vil vi selvfølgelig, så må vi være opmærksom på de her ting, så de ikke får lov til at få råderum og slå rod iblandt os. For hvis det sker, så bygger vi kirken i vores eget billede, og ikke ud fra den tegning, som Kristus har givet os. En praktisk ting mere, som jeg tror også har med enheden at gøre. Når enheden er stærk i en menighed, så er der ingen generationskløfter. Når Jesu bøn om enhed opfyldes i menigheden, så vil seniorerne have travlt med at vinke en ny generation frem i tjeneste. Når enheden er stærk, så vil seniorerne ikke krampagtigt holde fast på den stafetpind, som de fik betroet af tidligere generationer, tjenestens stafetpind. Men så vil de ivrigt give den videre til nye generationer og glæde sig over at se nye generationer tage stafetpinden og løbe en ny etape for Guds riges skyld. Det betyder ikke, at seniorgenerationen pensioneres, for det er der ikke nogen, der gør i Guds rige. For der er der brug for os alle sammen. Men det betyder nogle gange, at seniorgenerationen må finde nye tjenester, end dem, de plejer at have. Fordi dem, de plejer at have, må de af gode grunde give videre til en ny generation, for at give menigheden og dermed Guds rige i byen en stadig fremtid. Og de nye tjenester, som seniorgenerationen så finder, det er tjenester, som går ud på at opmuntre de nye generationer, som nu skal løbe de næste mil, eller hvor meget det nu er, med den her stafetpind. Det er faktisk det, vi kunne kalde 2. Timotheus 2:2 princippet. Det er der, hvor Paulus han siger til Timotheus, hvad du har hørt af mig i mange vidners nærværelse, skal du betro pålidelige mennesker, som vil være duelige til også at undervise andre. Paulus han var den ældre, Timotheus var den yngre, så Paulus havde givet noget over til Timotheus. Og så beder han endda Timotheus om at give det videre igen. Han siger ikke til Timotheus, hold nu endelig fast på det. Pas på, at der ikke er nogen, der kommer til at snuppe din tjeneste, eller hvad nu på, og så videre. Nej, han siger, giv det videre. Lad det blive mangfoldiggjort. Det er nemlig sådan princippet er i Guds rige. Når vi giver det videre, så bliver det mangfoldiggjort. Når vi sår det ud, så bærer det endnu mere høst. Men når vi holder på kornene i vores hånd, fordi dem har vi haft i mange år, så bærer det ikke så meget høst. Men når vi kaster kornene ud, så får det lov at bære en ny høst. Så det handler ikke om krampagtigt at holde fast på det, man har fået, men om at give det videre til stadig nye generationer. Og det er nok faktisk sådan, at hvis ikke der jævnligt sker en stafetoverdragelse fra ældre generationer til yngre generationer, så dør menigheden rent faktisk med tiden. Når alt det her er sagt, så skal det jo også siges, at seniorgenerationen jo ikke er alene om at have ansvaret for at undgå generationskløfter. For når enheden den er stærk, og når de yngre generationer oplever, at de ældre generationer opmuntrer dem til tjeneste, så vil de yngre generationer rejse sig og ære og takke de ældre generationer for det, som de er, og for det, som de har gjort,
for menigheden og for det, som de har været og fortsat er i kirken. Når enheden den er stærk, så vil signalerne være positive på kryds og på tværs af alle generationerne. Og så rejser jeg igen spørgsmålet. Hvad fører det til? Ja, det fører faktisk til mission. De første tre punkter, hellighed, kærlighed og enhed, gør menigheden stærk indadtil. Og når menigheden er stærk indadtil, så er den klar til at være stærk udadtil og være en missionerende menighed. John Winrick, som holdt et seminar her i kirken i juni måned, også prædiken søndag formiddag, han underviste om de fire typer af etablerede menigheder. Han sagde, at der findes fire forskellige slags menigheder. Der findes den døende kirke, og så findes der den kriseramte kirke, så findes der den stabile kirke eller menighed, og så findes der den missionale menighed. Den døende kirke er menigheder, som i mange tilfælde ikke står til at redde. Den kriseramte menighed, det er en menighed, som ved om sig selv, at den befinder sig i en situation, hvor der er brug for, at der skal gøres noget. Og hvis ikke der sker noget, så ender det galt. Men den behøver ikke at ende som den døende menighed. Den kan bevæge sig den anden vej. Den stabile menighed, det er den menighed, som der rent faktisk er allerflest af. Den stabile menighed, det er der, hvor der er, man kunne sige, der er status quo. Der er ikke nogen tilbagegang. Og rigtig ofte, så er folk i den stabile menighed rigtig glade for deres menighed. De synes, det går rigtig godt. Også selvom der ikke er nogen fremgang. Og så er der den fjerde type menighed. Det er den missionale menighed. Den missionale menighed, den er hele tiden optaget af at bringe evangeliet til mennesker, som endnu ikke er en del af menigheden. Målet for Jesu Kristi kirke, det er selvfølgelig at være en missional menighed. Og i Johannes 17, hvor Jesus lige før sin tilfangetagelse og korsfæstelse er optaget af den her bøn for menighedens enhed, der er han også optaget af bønnen for menighedens mission. I Johannes 17 og vers 21 siger han, ligesom du har udsendt mig til verden, har jeg også udsendt dem til verden. Den missionale menighed, det er en menighed, der er sig bevidst, at den er et folk, som er sendt til verden. Ikke bare et folk, der er taget ud af verden for at være kirke, men også et folk, der er sendt ind i verden for at være i mission. Og hvad fører det så til? Jeg har to punkter mere, dem skal jeg nævne meget kort. Vi skal bare have det med for at få helheden her. Det fører til vision. Den missionale menighed er en menighed, der er præget af vision. Den er visionær. Den er optaget af at nå ud, og derfor bliver den visionær. Den tænker nye tanker. Der opstår nye idéer. Der er kreativ tænkning. I den missionale menighed, der virkelig gøres Apostlenes Gerninger 2:17, hvor der står, jeres unge skal se syner, og jeres gamle skal drømme drømme. Hvilket er jo et udtryk for en visionær dimension. Og læg så mærke til, at den her dimension, den går på tværs af alle generationerne. Det er ikke enten de gamle eller de unge, men det er både de gamle og de unge, som sammen er visionære. Og så træder kærlighedens dimension i funktion, så man opmuntrer hinanden på tværs af generationerne. Og siger de unge til de ældre, hvor er det godt at se den vision, I har for at nå jeres generation. Hvor er det fantastisk at se, hvordan I rækker ud til seniorer i vores by. Og så siger de ældre til de unge, hvor er det godt at se. Det er godt, skal vi ikke lige helt forstå den måde, I arbejder på, men vi kan se, I arbejder for at nå en ny generation. En visionær menighed. Og til sidst, hvad fører det så til? Det fører til storsindethed. Og lad mig lige sige med det samme, at jeg har egentlig ikke lige noget bibelvers på det. Men hele Jesu liv og tjeneste, Paulus' tjeneste osv., er jo et stort eksempel på storsindethed. Det kræver storsindethed at være en visionær menighed. For det koster både penge og tålmodighed og vilje til nytænkning at føre nye
visioner ud i livet. Den storsindede menighed, den er generøs. Det er den, fordi den våger at satse i tro. Modsætningen til storsindethed, det er selvfølgelig smålighed. Smålighed slår bremserne i, og smålighed skaber snævre rammer. Smålighed holder sig til det sikre, mens storsindethed våger at gå i tro til den herre, som har sagt, at han vil bygge sin kirke. Nu skal jeg slutte med at sige, at jeg har forsøgt at tegne et billede af den menighed, som jeg tror, Jesus han ønsker at bygge. Af den menighed, som jeg tror, der har hans velbehag. Og hvis jeg har ret i det, så må det være den type menighed, som vi sammen stræber efter at være. En ting er, hvad Jesus ønsker. En anden ting er, hvad det bliver. Fordi der er hele tiden dette samarbejde mellem det guddommelige og det menneskelige. Der er ting, som hindrer en sådan menighedsudvikling. Og der er også ting, der fremmer en sådan menighedsudvikling. Som eksempler på, hvad der kan hindre en sådan menighedsudvikling, har jeg nævnt. For eksempel sladder. Fordi det skaber konflikter, og det slår enheden i stykker. Og et andet eksempel er smålighed, fordi det sætter bremse for initiativ både indadtil og udadtil. Så lad os være opmærksom på, at de ting, og mange andre af samme slags, kan man sige, ikke får lov til at slå rod iblandt os. Og lad os så sammen bevæge os i retningen af det, som fremmer Jesu Kristi kirke. Hellighed. Kærlighed. Enhed. Mission. Vision. Og storsindethed. Lad os sammen afkode arkitekttegningen for Jesu Kristi kirke, sådan som vi finder den i Bibelen, således at vi kan være medbyggere på den kirke, som Jesus han har tænkt i sit hjerte. Der bliver Jesus stor midt iblandt os, og der vokser Guds rige frem rundt omkring os. Amen. Herre Jesus, vi takker dig for dine store og fantastiske tanker, for et folk, som du ville samle og som du ville kalde kirke. Og tak fordi, at vi der sidder her i formiddag, alle har fået at blive kaldt ind i det fællesskab. Hjælp os her, hver enkelt af os, til at præge din kirke med det, som du i dit hjerte har tænkt. Amen. Nu skal vi synge lovsang sammen, og vi skal begynde med at synge den her lovsang, som handler om den kirke, Jesus i sit hjerte har tænkt.